Hvad fanden sker for jeres kloak? Der er rotter i vandet, Anders. Ja, der er rotter. Det er pisse. Han dør ham der. Prøv at se, her var olie, der render ned her. Ja. Dal! Det er meget nyt. Nej, det ja. Det går ham til... Kom ikke ud igen, der. Du skal nok ikke køre ud i det. Dal, hvor langt gik det op? Ham i en hvid bil, og han har lige været helt væk. Hvor langt gik det op, Dal? Nej. Heroppe til. Ja, jeg har lige været igennem nu. Jeg ved mig op, hvor det står op på. Han får jeg med cyklen derovre. Du skal bare ikke køre ud og sådan ud under S-togbroerne, tror jeg. Det har det ikke særlig godt dernede. Ja. Man skal køre ud Ham der, han kørte den anden vej. Han kørte, den der vej over. Ej, Daniel, fik ikke billeder af dig. Ham med cyklen, nu ved han ikke, hvad han skal gøre. Ej, hvad skal jeg? Gør et eller andet her.